Den blinker stadigvæk ikke. Skal den ikke? Nå, okay. Ja, god aften. Starseeds. Det er min sidste optræden her på jeres hjemmeside. Fordi det er jo ligesom at komme til en skraldespand. Og jeg har nu ikke renovationsarbejde på den måde. Jeg har ellers påtænkt et større stuntnummer, men der er åbenbart nogle nervesvækkede personer herinde, som ikke kan tåle, at man roer lidt højt af dem. Så nu prøver jeg at være sådan ligesom lidt nede på jorden. Så kan det sgu også være, at det bliver lidt mere kedeligt. Nå, men lad os lige se nogle af de kommentarer, jeg har fået på de videoer, jeg nu har sat ind. Jeg er desværre en alder af 65 år, så jeg skal have briller på. Men her står fra Margit Etrup: Reimer, trist det er, hvis livet bare går i stå, og vreden helt forgæves efter Facebook så. Jeg kommenterer mig lidt. Sådan, hr. Arne Nielsen. Så du er en højt udviklet sjæl, Reimer Madsen, og alle andre herinde er lavt udviklede sjæle. Med din højt udviklede spiritualitet burde det så ikke fortælle dig noget. Jeg spørger bare. Og gør det. Så spørg dig selv, du. Vivi Stockholm Jørgensen. Jeg er altså ved at være træt af at læse disse indlæg. Det er ikke inspirerende. Tvær 10 mod. Så siger jeg til hende: Vivi, det er dit problem, som du selv kan løse, hvis du har viljen. Så svarer hun tilbage, hende her Vivi. Nej, det er ikke mit problem. Til sidst er der kun dig til at komme med indlæg og kommentere på dem. Men ja, du er da også helt fri for alle vores kloge ord. Så skal jeg lige rulle lidt ned her. Så er der en Johan von Niekerk. Jeg håber, jeg taler rigtigt. Jeg gider ikke spille, det er noget, jeg har skrevet. Jeg gider ikke spille min energi på folk, der er gået i stå. Så siger han: Will you be kind as to explain this a bit more? Så er der Helle Hoff Kunze. Remember, Johan, if we do put more energy in this, we are making it grow. That is in a wrong direction. Og så er der Inge Guldregn, hun synes godt om det der. Nå, så kommer Inge Guldregn Rasmussen. Nej, men der dukker lige en op. Ja, den passer vist fint til dig. Så kommer der en eller anden video med Johnny Cash og Jesus. Og så er der Annette Christiane von Magnus. Hvis jeg ønskede at høre en prædiken, så havde jeg nok ikke meldt mig ud af folkekirken. Jeg vil foreslå dig at arbejde med at fokusere på noget positivt, bare en gang imellem. Og lad os lige se, er der mere? Nej, det er der ikke. Nå, men til det er der kun at sige skvaldermægler. Jeg har overhovedet ikke hørt budskabet i nogen af de videoer, jeg er kommet med. Og budskabet er, at vi altså er på vej ind i den 5. dimension, for at vi skal komme, dermed kommer vi ind i den gyldne tidsalder. Og det jeg prøver at hjælpe jer med, kære sjæle, det er altså, hvis I vil med derind, så skal I altså vågne op nu. Det er mit budskab. Det er den korte version af det.
Men vi bliver kun 25%, der kommer med i den gyldne tidsalder. Resten, alle de negative, så nogen som dem her fjolser, der kun kan se det negative i alt, de kommer ikke med. Der er ikke plads til negative tanker, handlinger, følelser, sanser af nogen art. I den gyldne tidsalder vil der kun være de sjæle til stede, som ved, hvad kærlighed er, og kan udveksle kærlighed. Og kærlighed i spirituel forstand, det er at give og tage med samme sind. Så I har fået en fribillet direkte til at blive i den tredimensionelle verden. Det vil sige, at I skal dø først, og så bliver I placeret på nogle andre planeter. Det er måden, og hvis I har hørt efter, i stedet for jeres eget fnid og fnader, jeres egen tankespind, så har I vidst det. Men det fatter I åbenbart ikke en skid af. Det her, det er en hjælp til selvhjælp, kære venner. Og det er derfor, jeg siger, nu er det bare et udpluk af det her. Men der er så mange herinde, der ikke bruger andet end at skændes og ævles og kævles på det personlige plan. Mange andre sider, jeg er med på, spirituelle sider, der ævles og kævles man ikke. Man snakker sammen som voksne mennesker, og så supplerer man hinanden. Det er forskellen på niveauet. Også dig der, Klærk, eller hvad du hedder. Nikærk. Og det er simpelthen, jeg siger, jeg kan jo ikke bruge resten af året på at få jer op på dukker, op af jeres små huller hver især, hvor I har det ligesom et fængsel. Altså, den her verden er jo illusion. Det er ren og skær illusion og fiktion. Og man har så store forventninger og tillid til sig selv, eller nogen har det modsatte. Men man tror, man er noget. Spørger du en hvilken som helst idiot, hvem er du? Så vil jeg sige, ja, jeg er rengøringskonen nede i Aldi. Nå, det er det. Men hvad er vores egentlige, hvem vi er? Vi er en evig levende sjæl. Det er vores reelle position. Hvor mange siger det, når de skal repræsentere sig? Det siger jeg, Guds tjener. Og dermed er også en levende sjæl. Evig levende sjæl. Men sådan er det. Og det er derfor, I ikke fatter, at ud af de cirka 800, der er på den her side, der vil højst 25% af jer være tilbage, når året er omme. Ja, de 200. Der vil forsvinde mindst 600 på den her side. Når jeg så går ind på de samme personers side på Facebook, så kan jeg jo se, at de ikke er spor spirituelle. Nej, hvad beskæftiger de sig med? Alt muligt nonsens. Spil mig her, spil mig der. Man skal være heldig, hvis man bare finder et sted, der står noget, jeg har min egen spiritualitet. Ja, tak skal du have. Den brygger dig selv op i dit forvirrede hoved, din egen spiritualitet. Ja, nogle rare spiritualister, der er herinde, skal jeg love for. Og det er jo derfor, man får sådan nogle sure opstød, som for folk, som ikke fatter noget. De har brygget deres egen filosofi, deres egen tro. Og det er ikke engang viden, det er tro, det er tankespind. Og så er der jo banditter. Det er der masser af herinde på siden også. Nu kan vi bare se ham, Jonathan, som mange unge studenter falder for. Åh, du er så dejlig. Ja, dejlig. Hvem er det, der har slettet alle mine indlæg og blokeret mig, så jeg hverken kan se ham eller ret meget andet? Det er den kære Jonathan, mine venner. Og beviset er, han kan heller ikke se mig.
det er fordi han har fundet den der blokeringsknap, som han er mester i. Han er mester i at være fordækt. Han er ikke af de gode drenge. Havde det forekommet på en hvilken som helst høj spirituel side, så var manden blevet smidt ud med det samme. Han skulle ikke engang have nogen forklaring. Han blev slettet. Men det synes I måske også er i orden. Med berusverbod. At fordi man kommer og fortæller jer sandheden. Det har jeg prøvet før. Jesus blev også hængt på korset. Fordi han kom og ville fortælle sandheden. Jeg har prøvet at blive smidt ud fra et tempeltårn. Fordi jeg også ville fortælle sandheden. Og bagefter blev jeg stenet med de samme millioner. Så det har jeg også prøvet. Det er ikke første gang, at folk, der ikke vil høre sandheden, stener mig. Der er det her småting. I kan jo ikke engang ramme på lille toget, mand. Jeg kan sgu godt sove godt om natten alligevel. Og så til hende der frikadellen der. Hvor var hun henne? Som har meldt sig ud af folkekirken. Hvorfor har du det, søster? Jeg er tilhænger af stort set alle religioner her på denne jord. At det så er noget lort efterhånden, det er noget helt andet. Men jeg studerer dem da. Og jeg er stadigvæk medlem af folkekirken. Så du er vist ikke særlig klog, lille ven. Men det kan man jo også se af din hjemmeside, du ikke er. Nå, men ham der Jonathan, han kan jo så også se mine alligevel. For han kan bare få Jimmy til at sende, hvad der står på hans side. Så han kan have fuld kontrol over det. Men den eneste, han afskærer, det er mig. For jeg kan se, hvad han skriver. Men jeg kan jo se, at han har skrevet en masse inden for de senere dage. Det kan jeg jo se oppe i knappen deroppe, der står notifikationer. Og jeg kan også se det på jer, I henviser til Jonathan. Jeg er bare den eneste, der ikke kan se det. Og flere af mine videoer, jeg har sendt 5-6 videoer ind, hvor de er blevet af. Prøv lige at snakke med Jonathan om det, hvis I skal snakke om ærlighed og kærlighed. Der er en del forfærdelige djævle mennesker herinde. Nå, nok om det. Jeg kan så sige, at jeg går rundt på alle spirituelle sider i øjeblikket, og det er fordi min opgave er at råde og vejlede folk. Jeg vidste godt, det her det var en håbløs opgave at komme ind på den side. Hvad? 2 minutter. 2 minutter. Okay, det har jeg længe kunne se. Men min opgave her, jeg har fået af Gud, det er, jeg har haft mange opgaver af Gud, men en af opgaverne, det er jo at forberede Guds komme her på jorden den 25. December, altså første juledag kl. 11:30. Der ankommer han her, hvor jeg sidder, i en form, så alle kan se ham. Han er her også nu. Han har været her siden sidste januar måned og bliver her, fordi der er så meget, vi skal forberede. Og hvorfor skal Gud forberede noget? Kan han ikke bare gøre det? Nej, det kan med Gud ikke. Ikke med jer rendende rundt. Hvis I nu forestiller jer, USA-præsident kommer til Danmark. I har selv set Clinton komme til Danmark. Hvor meget FBI og security skal han ikke have herover 8-14 dage før? Kæmpe biler skal flyves ind, og der er bombesikre, og hvad ved jeg. Ja, jeg skal lige have en så kaffeskyld alt det hernede på. På samme måde er det altså med Gud. Vi planlægger hans komme, og hvad der skal ske rundt i hele Skandinavien. Så enkelt kan det siges. Tiden er gået.
Og take it or leave it. Men sørg for Guds skyld for at blive klogere. Namaste. Kan I have en god dag. Og må jeres Gud være med jer.